Velkommen til Films TV. Til december er der biografpremiere på den nye Lasse Spang Olsen-film, hvor I, Jakob Haugaard og Finn Nørbygaard spiller over for hinanden for første gang siden Jydekompagniet dagene. I den forbindelse var vi forbi sættet i juli måned, mens optagelsen stadig stod på, og det fik vi noget mildest talt eksplosivt materiale ud af. Og så prøver vi at få demonstrationen organiseret, sådan så vi kan få det op af. De optagelser, vi skal lave i dag, er temmelig kompliceret, og om ikke andet kompliceret at forklare om, fordi det, vi laver i dag, er faktisk en ret indviklet ting. Vi har en fredsdemonstration, som skal klippes sammen med rigtig fredsdemonstration fra Lund i Sverige, hvor Dalai Lama rent faktisk besøgte Lund. Men for så at kunne gøre de ting i handlingen, som vi gerne vil, så har vi så fundet en, der ligner Dalai Lama, og kopiere den her demonstration i en lille skala selvfølgelig, men nok til, at det ser ud af noget, hvor vi så kan lave vores spillescener ind imellem. I den her demonstration, der sker der jo heldigvis det, at Jakob er kommet til at fylde kloakledningerne op med gas, industrigas. Og han har ikke spor intentioner om at komme til at skade Dalai Lama. I særdeleshed ikke en fredsdemonstration. Men der sker forskellige ting, så det sker selvfølgelig alligevel. Og den her fredsdemonstration skal springe i luften. Og det, nu har vi jo så fået en hel masse mennesker, som er, om man så må sige, ægte fredsentusiaster på forskellige måder. Og de vil jo ikke bryde sig om at blive sprunget i luften. Så vi gør det, at vi laver alt det, der ville ske med de her mennesker, som ikke lige sprang i luften. Og så på en stor grøn skærm, lige i nærheden, har vi sat nogle stuntfolk i stævne, som nu øver sig i øjeblikket på at blive hævet op i luften på forskellige måder, så de roterer på den rigtige måde. Og de bliver så på computer lagt ind i den her, de billeder, vi laver nu, sammen med noget ild. Så det eneste, der kommer til at ske her på location i virkeligheden, er, at der kommer til at være nogle bomber, der markerer, at kloakdækslerne springer i luften hen mod demonstrationen. Der har vi lavet nogle falske kloakdæksler med krudt i. Og så bliver resten egentlig lavet på computer. Selvfølgelig bortset fra de mennesker, der nu kommer til at løbe rundt og lade som om, at det sker. Ikke? Du har jo masser af erfaring med stunts efterhånden i rigtig mange af dine film. Får du stadigvæk sådan lidt sug i maven, når du skal til at lave det? Nej, og den her film er meget blottet for stunts. Og alt, vi har forsøgt i filmen i det generelt at sige, hver gang jeg har lyst til at gå i den ene grøft, så skal jeg gå over i den anden og se, om jeg ikke kunne gå der i stedet for. På samme måde med Jakob og Finn. Vi relancerer jo Jakob og Finn i en helt new improved version. Altså Finn er jo en big time misbruger hele filmen igennem. Vi ser dem nøgne. Vi ser alle de ting, man ikke tror, man skal se med Jakob og Finn. Ikke fordi det var særlig rart eksempel. Så vi prøver at give folk noget, de ikke tror, de får. Og derfor kan det slet ikke være noget, jeg laver sådan nogle stunts, jeg plejer at lave. Det er jo nul budgetfilm egentlig, hvis man kan kalde det. Det er ikke bare low budget, det er nul budget. Men er det også en fordel? Gør det, at man får en større kreativ frihed, vil du mene? Jamen, jeg har flere gange været overfaldet af, at jeg har den samme fornemmelse, som da jeg startede i branchen. Og jeg har da også lige det her, og jeg kan da også lige det, og wow, hvor er det spændende. Og når man har været 30 år i noget, så begynder man så ligesom at sige, åh ja, der skal sgu mere til for at forskrække mig. I 2011, der må det godt være, hey, er det Jakob, eller er det ikke Jakob? Det må godt være meget mere indsnævret, og så må der selvfølgelig også sige, at folk er blevet meget dygtigere til at se film i dag, så de afkoder meget hurtigt signaler, så skal sgu være nogle overraskelser, jeg må godt være rigtig gal, og jeg må godt være helt ude ved kanten, det turer vi slet ikke før, så det er meget udfordrende på den led. Og det var alt for denne gang på Films TV. På gensyn næste uge. Under optagelsen spottede vi desuden et klaptræ, som antydede, at filmen kommer til at hedde Et Lille Drys. Men Olsen fortalte, at man stadig ikke har besluttet sig endegyldigt for, hvad filmens titel skal være. Vi får naturligvis meget mere at vide, når vi nærmer os filmens biografpremiere i december. Eftersom Films TV-redaktionen i disse dage er i udlandet og laver optagelser, er der i denne uge ingen gennemgang af ugens nye premierefilm. Men du kan naturligvis finde anmeldelserne på vores hjemmeside. Men husk lige at blive hængende til efter rulleteksterne, hvor selveste Michael Bay har en overraskelse i ærmet. Husk at du let kan finde alle vores Films TV-udsendelser på hjemmesiden under Films TV-fanebladet. De ligger også i high definition på videovideo.dk, hvor du også kan finde flere udsendelser af Railgun TV, vores web-tv-program om spilverden. Du kan også læse flere anmeldelser og artikler på Films, som du kan diskutere i vores omfattende forum. Hey, I'm Michael Bay. In Moscow. Films TV. You got it? Yeah, awesome, man. Awesome.